Mit navn, det er Ulen Kugle. Jeg er bibliotekar ved Vejen Kommunes Biblioteker, og så er jeg også lidt af en detektiv. Jeg vil fortælle dig om den sværeste sag, jeg nogensinde har haft. Den begynder lige om lidt med, at biblioteksleder Kasper kommer herud og beder om min hjælp. Der var præcis en måned til, at det nye bibliotek skulle åbne, med masser af festlige arrangementer og gæster. Men nøglen til det nye bibliotek var pludselig forsvundet. Kasper spurgte, om jeg ikke kunne hjælpe ham med at løse mysteriet, så biblioteket kunne åbne til tiden. Det kunne jeg selvfølgelig godt. Jeg trøstede Kasper. På med vanden, sagde jeg til ham. Nu finder vi den nøgle.